skrive. Ved du hvad, Olle, hvis du skal snakke på værste gør, så kan du bare skrive ud. Nemlig. Ja. Olle, det vidste jeg godt i går. Han snakker allerede på værste, så jeg har bare smidt ham ud. Ej! Der er ikke nogen grød. Se, det er fordi, du kun kan lide blå. Blå er den farve. Det er flot. Du er sej nok, du har lært at optage af det hele. Ja, Larsen. Du skal altså ikke tage på mig, jeg har også lige lært dig noget. Har du lært ham at optage? Jeg har rent, du har vist mig et program, I gør. Så skal jeg lige hjælpe dig med det. Det synes jeg er sjovt. Et program, du ikke skal vide. Nej. Hvad? Hvad er det nu, du ikke kan finde ud af, Olle? Nå ja. Hej YouTube. Er der ude til her? Så, hvad hedder det? Philip, vi gør. Han har syntes godt om hende der Emilie, Anna, Kære, et eller andet, de gør. Og nu skal hun kysse ham på fredag. Fordi du er bagud. Nej, du? Vil du ikke lige smide Olle ud, seriøst? Hvis du smider ham ud, så smider du også mig ud. Okay, så smid de der så ud, okay, seriøst. Ja, så kan I rigtig have alene snak, hva'? Okay, Olle, når du har fået fjerpen, må du sige noget? Ved du hvad, du er så svag, du er. Hvorfor er du det? Fordi at du tør ikke at sige det foran vores ansigter. Jeg gør. Hvad har du gør? Okay, Bo, du kommer op til mig i morgen og siger, at jeg er svag, og så kan vi tage det fra. Det kommer først lige op til. Ej, okay, ved I hvad, vi ses bare. Så godt. Tak. Ja, I godt. Hvorfor ringer I mig nu op?